Så er sangen helt vildt meget. Det hedder jeg alene. Nu er jeg på vej til arbejde. Vil du sige noget, Patrick? Ja. Nej, På dig. Fint væk. Ja. Du klipper vel lyden af, ikke? Hvad? Du klipper vel lyden af. Den er allerede... Min telefon er i stykker til, at jeg kan ikke have lyd på. Jeg skriver, hvad jeg siger. Min iPad, den er... Okay. Der laver jeg... Fotovogn. Hvad? Tag et billede af det. Fotovogn! Det er ikke særlig godt skjult. Det er pisse lyde. Okay, nu ved mine YouTuber-kanaler det. YouTuber, de går og bor i Fælsted. Hvad? Sikker? Jo, det må de godt. Jo, der er nogen, der er blevet skjult i en busk. Det må de. Det er der nogen, der... Så er det ulovligt. Ja! En fotovogn er ikke ulovligt. Nej, jeg kan ikke vinde kameraet til dig. Hvad så? Men jeg klipper også flere Patrick frem, med vi kører. Selvfølgelig er det godt. Det er fordi vi kører jo. Eller filmer den faktisk okay godt. Jeg tror ikke, at brug for sin iPhone. Så du bare tage den. Ja. Ja, men jeg skal også have hans. Hvor ikke skal have den. Nej, det har jeg fået lov til at få. Man kan godt klippe i det her Patrick-program her, jeg har. Man kan også lægge andre film på en gang sammen. Der er en op i går. Loftet. Så søg min navn på YouTube, så kan du finde. Vil du gøre det så? Nej. Ja. Hvad? Og hvad? Prøv det, du ikke på mig. Vælg en tekst. Ja. Med T-A. Ja. Nej, det kan jeg kigge på.